da jeg hørte min første hjertealarm. Der tænkte jeg, det skal gå rigtig hurtigt. Jeg havde faktisk troet, jeg ville gå lidt i panik, men jeg overraskede mig selv, og så gjorde jeg det åbenbart. Bare ens adrenalin kører bare, så man løber virkelig alt, hvad man kan, og gør sit allerbedste, selvom at det måske er lidt angstprovokerende. Når man er fremme til et hjertestop, hvor man måske er nogle af de første, og der så kommer flere til, så opstår der sådan et hold, hvor at, det her det skal bare fungere. Det kan godt være, at vi ikke kender hinanden. Men det her, det skal fungere, og vi skal gøre det bedste, vi alle sammen kan. Jeg synes, man skal overveje at blive hjerteløber, fordi at det er en vigtig sag. Man skal have viljen, og man skal have mod på at løbe, og trykke det svære ja, som det godt kan være. Det er den største ting, man kan gøre, føler jeg. Det er at hjælpe folk, der virkelig er i nød. Og det gør man, når man er hjerteløber.